Yes. Længere væk fra bordet op med ballet, klar for langt. Bolden. Lad være med at vente på den. Nemlig. Så møde den bold, der er lidt flot. Thank you.
Thank you.
bag ham for helvede. Det er lige nu lige, men det er bare en kamp, der ikke har en chance. Det skal du komme med derude. Det er rimelig simpelt. På et rum. Så spiller jeg dig på en gang. Så kommer du lidt af den. Den der hurtige åben. Jo! Okay, Jens. Okay. Du ved det nu. Jens, kom her. Kom ind. Okay.
Alle Ball, Jens.